Jeg vandt igen. Og jeg giver op. Hvor har du købt øllen henne? Du stjal den så meget. Gjorde du ikke? Jo, det gjorde jeg. Mathias. Har du nogensinde været forelsket? Altså, du ved, sommerfugle, hjerter, sød musik, alt det der. Alt det der med piger er sgu lidt belastende, du ved. Alt skal være lyserødt. Jeg hader det lyserød. Det ved jeg, Sofia. Hvorfor tror du, vi er venner? Venner. Men jeg er jo en pige. Jo, men ikke en rigtig en, du ved. Du fniser ikke, går ikke i kjole. Eller er lidt hård. Men jeg er jo stadig en pige. Jo, men du forstår, hvad jeg mener. Jeg skal snart hjem til. Ej, Sofie, lad nu være. Du ved godt, jeg ikke mente sådan. Du er jo min bedste ven. Jeg skal til hjem. Ej, Sofia. Hvad?